Hej, Lærke. Hej, Lærke. Nu skal du lige se noget smukt her, ikke også? Fordi vi går lige indenfor først. Mig og Eve, vi har været i gang med at lave gave til dig. Har god musik. Og sådan ser det så ud, når man laver gave. Og så også lidt sprut selvfølgelig. Så du kan se, har vi både gang i fyndtær og balloner og avis og klap melsnæs. Det fungerede ikke som papmaché. Og noget mere avis, og jeg ved ikke hvorfor har stået lightergas, men har også sprut. Det er fordi vi sniffer lightergas tydeligvis. Okay, så har vi så også sådan lidt guld ude på min terrasse. Og jeg tror også, vi spiller også maling på min terrasse. Og der er også guld inde på vores håndklæder. Jeg tror også, der er kommet lidt guld på mit kamera nu. Men Eve og jeg, vi går ind for guld. Du skal lige se. Vent. Ja, det her det er in the making så. Jeg fik det virkelig bare på fingrene nu. Hvor skal det være? Bare et eller andet sted. Så laver man en guldflodhest. Og Eve og jeg, vi har ikke ret gode papmaché-evner. Eller dekorationsøl. Nej, eller dekorations tydeligvis. Bortset fra, at vi fandt guld. Det var min Den sidder fucking dårligt fast, den der. Så hvis den her flodhest, den er død, inden du får den, fordi vi er bange for hovedet, det falder af. Fordi, ja, det går nemlig ikke. Så her får du den lige at se, hvor flot den egentlig er. Prøv lige så på mine fingre, ikke? Der er glimmer og lim på. Jeg ved ikke, hvor godt det lim det er for mennesker, men her er resultatet af en guldflodhest med white girl ting på. Den har ikke noget ansigt endnu. Men som du kan se, kigger den sådan op mod himlen og sådan noget, og har tompler lige i fjæset og mærkelige ting på røven og sådan noget. Ja. Ja, det gør jeg lige om lidt. Og her er den i levende liv uden at... på! Her lever den så rigtig flot og flodhesteagtig, så vi håber ikke, den er i stykker, inden du får den. Men vi har tænkt os at tape den med noget tigertape, hvis hovedet falder af. Men vi ved bare ikke, om der er nok lag i den, men den er i hvert fald guld. Det er i hvert fald ikke et løg. Nej, den er i hvert fald ikke et løg, for den har ikke mange lag, blev vi enige om. Den hedder desuden Ingrid. Ja, og som en ekstra ting, så tænkte vi, at vi ville købe sådan en lille mokai til dig, fordi du elsker mokai, så den er til dig. Den får du så lige om lidt, det er derfor, der er guld herovre. Ja, og fyndtøren har vi brugt til at tørre med, men den var ikke tør, før vi malede på den. Så der er det der avispapir gået i stykker på dens hoved. Nej, det er mere på måsen. Mere på måsen også. Den har også et røvhul, hvis den der ballon springer. Men jeg er lidt bange for, at hvis ballonen springer, så går den i stykker. Det er altså ikke en særlig voldsom flodhest. Jeg kan så helst sige, at flodheste de er meget let at bære, fordi da Eve skulle male den sådan nedenunder, ikke også? Wow, filmer lige op i røven på flodhesten. Der skulle jeg bære den. Men vi håber, at vi får en fed fest, og Eve og jeg har i hvert fald købt en masse rom. Yeah! Og vi har købt værdig til inden. Så masser af værdig og rom i år. Ja, vi håber lidt, at du har værdig til velkomstdrink. Ja. Vi håber, vi håber, du får en god fest. Ja!